Hvad så, alle sammen velkommen tilbage til No Farming Simulator 2015 inde på Coldborough Park Farm. Episode 12, tror jeg. Jeg ved det ikke. Vi er i gang igen, og som i sidste episode, så blev vi færdige med den her mark, og nu er jeg lige i gang med at køre den her traktor herop på gården, så den kan blive spulet i numsen. Ej, det var bare klart. Nej. Så går vi lige ud her, og så tager vi spuleren her. Hvordan nu man tager den? Den her traktor, Går lige derind. Den er nu man tager den der spuler. Sådan der, ja. Det er ikke. Så ordner vi lige den her slemme satan. Den er faktisk ret stor, den her såmaskine. Så skal den bare ned ind og stå ind i laden. Og så må vi vente på en anden gang. Vi får brug for den. Så. Skal vi bare have den her. Og så skal den bare kobles på her. Så. Og så skal vi også have fertilizer den der mark der. Kan vi komme ind her? Kan vi gøre det? Kan vi sagtens gøre det? Sådan der. Den der, den står meget skævt. Det kan jeg ikke lige klare. Det kan mine øjne i hvert fald ikke lige klare. Bum. Sådan der. Så skal vi bare ud og have fertilizer marken her. Fordi den trænger til det, inden vi skal ikke inden det begynder at gro. Så tænker jeg lige, at vi kan fertilize den. Fuck, den er en lille fertilizer egentlig til den her traktor, synes jeg. Hvad er det, jeg laver? Vi skal flytte noget på her. Så kan den lige blive fyldt, og så er den her majtasker også fyldt. Så kan vi lige gøre sådan her. Og så tabe over til den her. Og så bare ned af vejen igen. Sådan der. Og den er fyldt nu. Så skal vi bare ned og fertilize marken her. Fuck, det irriterer mig det der. Hoste noget lige nu. Det er bare sådan, det lyder som om jeg er sådan en gammel mand, der overhovedet ikke kan få vejret eller sådan et eller andet. Hvis lige så worker på her. Workeren is driving down the road. Se, hvor meget fylder den egentlig er. Okay, ikke særlig meget. Nå. Ved du hvad? Den her. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal gøre med den her. Jeg tænker faktisk, vi får ikke rigtig brug for den heroppe på den her gård, så jeg tror, lad os tage den ned til dernede, hvor der er grise og alt sådan noget. Der kan vi køre ned med den. Så får vi også en lille tur derned til, fordi vi har faktisk ikke været nede på den gård endnu, tror jeg. Så jeg kan også lige få at se, hvad det er for en, jeg mener. Jeg tror nok, I godt vi ved, hvad det er for en. Eller det er ikke med grise, det er med køer. Så. Og jeg kan stadig virkelig godt lide de her små nogle her. Jeg har også nok, når jo, som I nok måske har set, lagt mærke til på kanalen, så er der stadig kommer der noget mere forestry op. Jeg har faktisk ikke fået lavet, som sagt, særlig mange af de der forestry. Vi har aldrig fået filmet mange. Vi har kun 4 stykker af dem, og det synes vi også selv, sådan, det er fint nok, vi behøver ikke mere. Nu har vi i hvert fald lige noget forestry. Nå jo, vi kører den forkerte side af vejen, det var helt klart. Eller, forkerte side, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. What the fuck, hvad var det? Hvad skal jeg lige se?
Nej, jeg tror lige, det var sådan en vinflaske, der bare var blevet sat derop eller sådan noget. Jeg tænkte, what the fuck? Nå, så kan vi lige tøffe dernede igen. Døb, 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 døb. Se, dernede. Vi skal ned på den gård lige dernede. Og så bliver det bare super dejligt. Hvad står der? Chantry. Chantry Farm. Jeg ved ikke lige. Ginger. Gingerito Farmiro. Jeg ved ikke lige, hvad der står. Men i hvert fald ikke det. Åh. Oh. Den var lidt højere, end jeg troede, den der. Godt så. Se, der er noget ud der. Hvad vi kan... Jeg tror bare, vi kan sætte den her herind. Så. It can stand lige der. Så, og så skal den her sådan set bare ud og høste igen. Så. Og så kører den bare lige derud. Den hjuler bare derud. Så. Lad os se, hvor meget blev den her fyldt? 28%. Skal vi se. Ja. Først. Den er stuck. I know. I just knew it. Damn. Damn son. Lad os se, hvor meget vi mistede af det der. Worker, de er dumme. De er rigtig dumme. Nu skal vi op og fylde den op igen på et tidspunkt her. Og se, hvor meget vi mistede af at bare lade den der worker stå der. Det var ikke særlig godt. Nu må vi gøre det selv i hvert fald, tror jeg. Men det er også helt fint. Det er også helt fint. Vi anker det, siger jeg. Tror jeg nok. Åh, det kører så perfekt lige her. Lige der kan vi så lige, at det var helt urealistisk, så lige vi kører. Nå. Kom så. Yeah, man. We did it. Yeah. Men I må virkelig undskylde, som sagt, jer der elsker farming her på kanalen, fordi det er der jo de fleste her på kanalen kan lide farming, men der er begyndt, som sagt, at komme nye ting til kanalen, som for eksempel GTA og sådan noget, fordi det er det, jeg spiller virkelig meget i øjeblikket, fordi det lige kom ud til computer, ikke? Og så bare fordi jeg synes faktisk, det er ret sjovt. Så i morgen skyld, hvis der ikke kommer farming ud hver dag, men der vil stadig 100% for, at der vil komme farming ud mere end det andet, end mere end de andre ting. Det vil jeg i hvert fald prøve at sørge for. Så det, jeg håber, I forstår mig, men hvis I ikke gør, så er jeg bare dum, ikke? Altså, så ved jeg det ikke. Jeg håber ikke, at jeg får helt for det her. Nå. We are driving down the road again. Nu har jeg haft ad med kæft, mand. Jeg skal bare sige noget hele tiden. Det er helt vildt her. En eller anden magtig grund. Jeg skal bare sige noget. Ellers så mit liv. Sådan der. Det må være nok. Vi behøver ikke at ordne alt. Dum, trip. Dum. Vi kan lige fylde lidt mere på nu, når vi er heroppe. Så. Så vi har også parkeret, vores hav derovre. Den har vi lige sat derovre, så den ikke står i vejen, synes jeg. Eller så den ikke i det hele taget bare ikke står i vejen. Så er den fyldt rigeligt op. Så skal vi bare i gang igen her. Så. That was good, man. That was good. Jeg synes, de ser så kedelige ud, de der gårde egentlig. Eller jeg synes, de ser meget flotte ud sådan med det der stenbygning. Men jeg synes også, de ser sådan så meget uhyggelige ud. Nej. Jeg synes bare, de ser meget kedelige ud, sådan nogle gårde. Jeg synes, de er flotte, men de ser kedelige ud. Det var sådan lidt dumt sagt, det der. Jeg ved ikke engang, om man kan sige det på den måde. Nej. Pisse ligegyldigt.
Nu får jeg i hvert fald lige fertilized all this shit, vi er i gang med her. Den der Martha, skal den der ikke være at være fyldt endnu. Det skal vi lige se. Så. Jeg tror jeg bare lige, vi kører lige ned over her, og så tager vi lige det her stykke derinde. Så deler vi lige marken op. Det kan jeg meget godt lide at gøre sådan nogle gange, sådan, så vi lige har sådan en orden på det. Eller jeg synes, det er sådan ret rart lige at gøre det. Så. Og så er det bare op til gården igen. Og så har vi næsten fået fertilized hele marken. Giv du burde i lidt. Så. Og jeg håber bare så meget, min ting kommer i dag, mand. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så det er de der ting til min skærm og sådan noget, som jeg også fortalte det sidste video, at jeg havde bestilt hjem, at jeg optager det her samme dag, så det er sådan lidt. Så det kan godt være, at jeg siger mange af de samme ting, så det er sådan lidt fuck. Ja, jeg glæder mig virkelig meget til, at det kommer. Og så også nogle kabelsleeves, så jeg kan gemme alle mine kabler væk under mit bord og sådan noget, så det bliver clean, fordi det er meget vigtigt, at det bliver flot, rigtig flot og dyrligt. Jo, det er det burde i. Og nej, nu holder jeg kraften med kæft med det der. Fucking irriterende høre på. Sådan der. Og så skal vi gange her. Her. Deutschland. No, the memory. Here, come back. Ej, den skal tømmes nu mig, så jeg skal... Må du være, det kan vi lige gøre, imens vi er her med det. Så kan vi lige tømme med den her. Og sådan der. Nå jo, det er faktisk wheat det her. Jeg troede, det var faktisk var barley, vi høstede. Det har jeg overhovedet ikke tænkt over. Nå, ser man bare det. Det var da sørge med et mærkeligt lille løb, et haft effekt der. Kan vi ikke lige få lov til at tømme dig, inden du kører alle mulige mærkelige veje? Nå, det kan vi ikke. Nå, må du være. Så må vi selv ud om, vi gør et eller andet dumt her, så du ikke kan køre. Hold nu op med at køre! Øj, det er irriterende det der. Stop. Tak. Det er en dritte meget, jeg skal være. Det er sådan nogle gange sådan nogle ting, der det kan jeg blive virkelig, virkelig hurtigt sur over, fordi det er bare sådan, det irriterer mig. Irriterende. Boom, clap the sound of my heart, it be goes on and on and on and on and on. Gud, stille op i X-Factor. Bare sådan lige, det synes jeg bare. Så. Så var den ordnet. Dum. Hvorfor siger jeg sådan, så er du ordnet? Sådan, som om man lige har munket en so. Så bare, nu er du ordnet, du er clean, du kan gå nu. Så. Lille Peter Edderkop kravlede op ad den mur. Det er ikke sådan en lille Peter Edderkop kravlede op i muren. Det er en lille Peter Edderkop kravlede og op ad den der mur. At den mur der, mand. Jolle. Ej, nu holder jeg kraften med kæft. I en eller anden mærkelig grund, så siger jeg hele tiden det der, og det er samme med... Allahu Akbar! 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 Fucking irriterende at høre på, mand. Også, hvad nu det hedder, det ved jeg ikke. Jeg synes bare, jeg er en af mærkelig grund, så skal jeg bare sige det der. Det er pisse irriterende. Nå. Så skal vi videre. Men jeg ved ikke, om I faktisk har set min Alien Isolation video. Jeg synes i hvert fald, I skal se den, fordi jeg har kæmpet i 100.000 år med mit facecam og mikrofon og sådan noget. Og den mikrofon, jeg bruger nu til at filme med, den virker ikke i OBS. Og det er fucking irriterende, men... Derfor så bruger jeg mit headset, og derfor kan lyden godt være lidt lort, når jeg filmer i min Alien Isolation, på grund af, at jeg vil gerne filme facecam, fordi hvis man får i chok eller sådan noget, så er det meget sjovere at se.
Så derfor så har jeg taget facecam på Alien Isolation, og så synes jeg bare, at jeg skal gå ind og tjekke den video, fordi det er faktisk meget sjovt. Bare skal vide warning. Der er virkelig grimme ansigtsudtryk, sådan handicappede folk. De kommer nok til at tro, at jeg er sådan fuldstændig mongolbarn eller sådan noget, fordi det er bare sådan, klip-klap, virkelig fuck up. Bare så I ved det. Sådan så I ved det på forhånd, at I ikke skal tro, at jeg er fuldstændig fucked up mongol spasser ting. Fordi det er ikke kun nogle gange. Kun nogle gange. Jeg har spillet gyserspil og sådan noget, fordi det er sådan, jeg vil ikke sige, at det der er et gyserspil. Jeg synes bare, det er sådan noget hyggeligt, men det er sådan, det gør jeg bare altid. Så er det bare altid sådan, hvor jeg laver sjov ud af så mange dumme ting i det der spil og sådan noget. Sådan, når der også kommer monster eller alien eller sådan noget, så er det bare sådan, hej, nej, hvor er det skidt, mand. Oh my god. Så sådan, virkelig fucked up. Jeg mener virkelig fucked up. Og det er det samme, der var også en gang på min rigtig gamle YouTube-kanal, der spillede jeg Amnesia The Dark Descender. Det var sådan også virkelig fucked up, fordi der sådan, jeg var sådan, jeg synes faktisk ikke, det var så uhyggeligt, som jeg troede, det ville være. Men stadigvæk sådan, det var pænt uhyggeligt. Det var også Amnesia The Dark Descender. Jeg synes, Amnesia The Machine for Pigs, det er meget mere uhyggeligt end The Dark Descent af en af mærkelig grund. Også bare historien, den er fucking mærkelig. Mandus, you will make pigs of you all. They will kill you, they will penetrate you in the butt. Ej, det sagde de så til gengæld ikke, men det er sådan, den er virkelig mærkelig. Alien Isolation, eller hvad man skal sige, det ved jeg ikke. Nå, ved du hvad, det er sådan set ved at være tid nu, så jeg tror faktisk bare, nej, det er det ikke engang, nej, der er lige nogle minutter endnu. Godt så. Kan vi komme herind og holde ind imellem de her gerne? Det er det. Ja, det kan vi godt. Fuck. Det kan vi ikke, fordi så sidder jeg stok. Nå, så holder vi bare herovre. Så. We are parking this tractor here. Lad være med at tage. Ej, nu sidder jeg stok igen, vel? Sådan der, bum. Lad os se her. Her. Jeg mener ikke, den allerede skal tømmes igen. Nå, ved du hvad, vi venter lige på den. Så skal det lige tømmes godt og grundigt. Den bliver faktisk mudret, den er meget tasker. Det er faktisk ret vildt. Hækkemand. Hækkemand. Det er et fedt efternavn, hvis man hedder Hækkemand. Hvem står? Sådan der. Boom, clap the sound of my heart, the beat goes on and on and on. Min nakke, den dør. Nå. Let's see what was going on here. Så ved du hvad, jeg tror i hvert fald bare, jeg vil sige tusind tak fordi I så med nu, fordi jeg kan ikke, der er ikke mere at lave lige nu. Så i hvert fald tusind tak fordi I så med. Pas godt på jer selv. Vi ses i næste episode, eller bare i det hele taget meget snart. Hej.